fire lækre kampagnemodeller har vi på programmet her hos Adria for 2024. Vi har udvalgt to Adora og to Altea, hvor vi har fyldt ekstra udstyr i, og vi har givet prisen et ordentligt nøk. Lad os tage et kig på dem. Altea har fået de flotte Adria alufælge. Myggenetstør, der holder de små blodsugende bæster ude. Smart box i gaskassen. I Altea har vi også puttet aircondition med i udstyrspakken. Og på Altea 552 bk har vi puttet en større aksel på, så der er mere lastevne. Alt det centrale varme er også blandt ekstra udstyret. Smart box opbevaring i gaskassen. Sidst men ikke mindst, tagmonteret aircondition, også med i udstyrspakken. Kig forbi og se den hos din forhandler.